Jeg håber ikke, I får mareridt af den her film. Slår du hovedet? Wow! Der blev serveret 24 retter til hver eneste gæst. Ja, det var lyden af kongeskål. Jamen så skål da. Og jeps, efter maden, så skulle der danses. Når man var i audiens hos kongen, skulle man neje hele 3 gange, mens man gik frem mod kongen. Og man måtte ikke vende ryggen mod kongen, men skulle gå baglæns væk fra kongen igen. Ja, det er en lang gang. Så kan du lære det.